Hejsa og velkommen til FA 2000's kamp mod B1903. Godt nok U17 hold, men det bliver en fantastisk træningskamp, vi har i vente. Jeg kan allerede sige, at I godt kan begynde at glæde jer. Her er FA 2000, som tager deres holdråb. Det er selvfølgelig helt obligatorisk. Og lad os ellers bare få skudt kampen i gang. Her spiller B1903 bolden fint rundt til at starte med. Jeg vil ligesom prøve i dag at guide jer igennem højdepunkterne for kampen. Vi har fået alle målene på filmen i dag, så det skal nok blive en ganske finurlig lille showdown her. Jeg er som sædvanlig jeres kommentator Nico Stevens, og vil prøve at guide jer smoothly igennem det. Det bliver spillet ind. Bjørnstad. Hvad laver Bjørnstad? Han lægger en fantastisk aflevering lige til B1903-spilleren. Man skulle tro, de var på samme hold. Fantastisk spilning af Mikkel. Lad os lige prøve at se den igen i slow, fordi jeg konstaterer, at det var en ringe clearing. Mikkel der rammer den helt blødt på ydersiden og lægger den lige af til nummer 6 for B1903. Ellers fint taget af Jakob. Det er så Champion godt initiativ, spiller den op. Jakob Savstrup har en helt fri mulighed. Der skal lige prikke forbi keeperen, og det er også en svær position for Jakob Savstrup. Derfor Olsen, hvad laver Olsen? Han spiller den ud til Tube. Tube skyder, og nej. Tæt på. Nikolaj skal lægge indlægget. Det er elendigt sparket af Nikolaj. Hvem får den i anden instans? Det gør Felix, og den skete der ikke mere ved. Der kommer Felix, skal lige spille lidt på musklerne. Det er trods alt også et U17 hold, så det er fint spil af Felix det der. Den bliver lagt ud til Tube. Tube lægger ind over der, og nej, Tube. Terrible indlæg. Lad os lige prøve at se den igen der. Ja, man kan jo lave en skæver. Bæk, han tænker fremad. Og Bæk, han glider. Lad os lige prøve at se den endnu en gang. Det er Bæk. Og nej. Underlaget er ikke helt, hvad Bæk havde forventet. Det er fantastisk spilning af Felix. Og der bliver dømt offside på den. Det er da elendigt dommerkald. Han var lige på linjen med 4-bakkæden. Og fantastisk mulighed der. Og Tube rammer den. Og nej, den rammer lige præcis på stolpen. Og der er fløjtet på frispark inden Nikolaj for at tage den der. Det er Cham. Kæmpe mulighed for Cham. Lad os lige prøve at se den igen. Cham skal lige forbi keeperen. Det kan lige præcis ikke lade sig gisse. Det er Felix. Det har 2 mellem mod sig. Og Felix, nej, en kæmpe detalje. Den må vi simpelthen lige have i slow motion. Felix er der, 6'eren, og ham den anden, de bruser frem. Og der er Felix. Au. Det kunne næsten være kriminelt at lave sådan noget der. Fint spil. Det er Tube kommer udenom. Dårlig tackling, og 6'eren kan slet ikke komme ind på Tube, og Tube scorer FA's første mål. Det var lige den start, de havde håbet på. Cham ud og gratulerer. Der kommer Tube ind, og elendig tackling for ham på B1903, og 6'eren kan heller ikke komme ind på Tube, og Tube scorer første mål for FA. God start på kampen. Det bliver spillet op. Obayder kommer og går lige bagom støttebenet der, og det er fantastisk spillet af Obayder, helt iskoldt sparket i. Tube er også tilfreds med hvad han ser. Lad os lige prøve at zoome ind på Obayder, hvad det er der egentlig lige sker. Obayder, han går nemlig lige bagom støttebenet på ham for B1903, han er fuldstændig sat. Nummer 3, og B1903 er desværre ikke set god ud her de første par minutter. 2-0 til FA. 25 minutter at spille. Der kommer Obayder ind. Spiller den tilbage til Felix, og rammer den med venstre skøjten, men lige præcis forbi mål der. Det er Olsen ude. Ser Nikolaj fri. Spiller den der. Og hvad det jeg ser Nikolaj, laver lige præcis tunneller. Det er fint noget af Nikolaj det der. Godt samlet op, og der kommer James, spiller den, og Tube skulle nok have haft et frispark der, men det får han simpelthen ikke. Hvad er det der sker her? Den bliver spillet langt der, og hvad sker der? Der er noget misforståelse nede i forsvaret. Simpelthen ikke godt nok forsvarsspil af FA 2002 efter 34 minutter. En uventet drejning, da FA havde siddet på det meste af spillet. Der kommer Jam bliver fældet. Der er der helt klart frispark til Jam. Hvad er det? Prøv at se, han tavl og laver sådan en amerikansk fodboldtackling lige ind på Jam. Og der er ikke noget frispark. Der kommer Obayder med et fantastisk hug med højre skøjten. Rækker ikke så ret meget. Der kommer Martin Andersen op, som i dag selvfølgelig anfører. Nikolaj lader den lige hoppe en gang der, spiller den op til Tube der. Og Tube, hvad laver Tube? Han glider godt af på manden der. Tube kommer ud om 16'eren. Og kommer også udenom 3'eren der, og får spillet den tilbage til Olsen, som bare skal skyde den ind. Og det gør han stensikkert. Og der står den 3-1 til FA 2000. De er fuldstændig ovenpå. Og det er fantastisk spil, de her kørende. Godt spil. 3-1 efter 39 minutter.
Snart er første halvleg færdig. Det er savnet en god mulighed, eller fint spark med venstre benet. Det er Nikolaj, han er i direkte nærkampsduel med sine modstandere. Hvad sker der? Han rammer slet ikke bolden. Nikolaj fælder sin bil 103 modstander. Det er godt forsvarsspil, og der er selvfølgelig ikke frispark. Tube. Fantastisk lavet Tube. Ej, den rammer lige præcis overlæggeren og Sav med en kæmpe retur der. Ej, den skulle have været inde. Tæt på. Felix fint spark. Den kan målmanden ikke holder. Han giver en retur til Savstrup, som egentlig bare skal sparke den ind, og det gør han selvfølgelig. Ikke desværre. Kæmpe mulighed af Savstrup. 3-1 efter første halvleg. Og der er vi allerede i gang igen. Bjørnstad han sparker ind, og det er fantastisk. Der kommer Lasse a.k.a. Peter over i bagerste målområde og spiller den ind til spiller den ind til Champ og scorer et fantastisk mål, nok det bedste mål FA har lavet i hele træningsforløbet med Johnny. Var også stærkt tilfreds med hele situationen. Det kører Champen. Og en skin Champ. Nej, Champ. Obejder skal sparke den ind. Obejder sparker ikke. Spiller den til Tube. Den skal ind Tube. Kæmpe forvirring. Og der sparker Lasse og rammer en P103 spiller i hovedet. Det er uheldigt, og det gør sikkert ondt i morgen. Det bliver spillet op. Fantastisk mulighed til Champ. Og Champ er rigtig hurtig i dag. Han vimser rundt omkring feltet. Det kan blive en farlig situation for P103, når Champ han bruger sin metode på den måde. Der bliver Champ lige præcis hakket i jorden, og nok til at der bliver givet et straffespark til FA 2000, som Felix sparker sikkert et. Fint spil af FA. 5-1 efter bare 11 minutter af anden halvleg. Det er Nikolaj i god nærkamp. Bliver måske lige snydt i første omgang spillet, og han bliver reddet totalt omkuld i anden omgang. Et kæmpe frispark. Vi kunne også overveje, om det røde kort skulle blive brugt der, men det bliver det simpelthen ikke gjort. Og 5-2. De har så lige fået scoret B1903. Et meget tyndt mål, men okay. Slutningen på kampen her, det var en stille og rolig kamp. 5-2, ikke de store for FA. Fint spil af B1903 ellers, men vi ses næste gang.